igennem den række, I laver. Så går de derind. De ved ikke, kom. Det er en overraskelse. Og jeg tænkte, kunne vi ikke byde alle de her nye folk, der skal være til at være lærere, kunne vi ikke byde dem velkommen med, at det giver dem et æble? Hvad skal god lærer kunne? Der er en her. Hvad siger du? Og læreren skal være klog. Sådan der. Og læreren skal være søde. Ja. Og lærerne bestemmer. Ja. Ja. De skal vise os, hvordan man læser, fordi vi stadigvæk Den skal vise jer, hvordan man læser, fordi I er stadigvæk små. Det er en rigtig måde at byde jer velkommen på. Det er jeres nye kunder. Det er, I skal være gode ved hinanden. Og ved I hvad, I skal have 1000 tak, fordi I vil komme. Jeg har noget til jer. Værsgo. Værsgo. Og tak for hjælp. Ses garanteret igen.